Det er tid til næste skud her på stammen, og det er meget, meget, meget lidt, vi skal bruge i dag. Det er en forspørgsel fra jer derude, der har spurgt på det der klassiske grydebrød. Grydebrød er jo en sådan, ikke en snydemetode, men det er en bagemetode af et brød, der giver den der bager-skorpe, som I alle sammen efterspørger. Det eneste, der er med den her, det er, at det skal spises forholdsvis hurtigt, synes jeg, grydebrød. Det er ikke sådan, at man gemmer til 2-3 dage efter og varmer op igen. Men når det er friskbagt og resten af dagen, så er det guld værd det her. Men prøv at se, hvor lidt vi skal bruge. Mel, salt, vand og så en ært størrelse af gær. Man tager en skål og et piskeris. Jeg skal fjerne mit kaffeguf her. Og jeg starter med at hælde mit kolde vand. Hvis man kommer varmt vand op til sådan en gær som den her nu, så begynder det at starte op alt for hurtigt. Så når man laver en koldhævning, som det her jo er, skal hæve natten over, så skal det ikke være varmt vand. Så skal det være koldt vand. Og gæren her, som sagt, altså vi er nede i sådan en størrelse som det her. Det er ganske, ganske lidt. Jeg ved ikke engang, hvad sådan noget ville veje, men det er leg med en stor ært. Snuller det ud i, og så får pisket det rundt. Hvis ikke du får fordelt det her ned i, jamen så bliver det ikke aktiveret i hele brødet her. Det her, det er det eneste, du skal gøre. Væk med piskeriset. Og så tager jeg faktisk bare en dejskraber her. Kan se, nu har jeg ikke engang det hele ud her. Kommer mit salt i vandet. Der er to teskefulde. Og så er der melet her. Mængderne her, det står selvfølgelig i opskriften, men der er en halv liter vand, og der er 600 gram mel. En lille smule mere end 600 gram. Og den her form for ikke-ældning her, den aktivitet, der kommer i gæret i forhold til at hæve og sådan noget, det gør den altså natten over, fordi den står på bordet. Så prøv at se hernede, når jeg rører rundt. Det er vigtigt, at du får inkorporeret al melen hernede i. Det vil sige, den skal bare have nogle tæsk. Jeg tager den lige op, så jeg kan stå med den. Nu holder jeg fast her med maven og armene her. Du behøver ikke at bruge en rørmaskine til det. Du kan bare lige køre det rundt i. Og det skal egentlig bare være fordelt jævnt ud her, sådan så alt melet er kommet med ind i. Mere behøver det ikke at gøre, så du kører din dej hernede i. Og har du en sur dej i køleskabet, jamen hello, så kører du en skefuld eller to i det her, så smager det jo ekstra meget. Men du behøver ikke mere end det her. Prøv at se konsistensen her nu. Altså, det er jo på ingen måde smukt håndværk det her, det er bare at røre det sammen. Men mens du kigger her, så skal du se, så har jeg, nu flytter jeg lige de her ting. Jeg har snydt lidt, men prøv at se, samme skål, samme det hele. Jeg gjorde nøjagtigt det samme i går aftes her. Og nu kan du se forskellen her. Det er ikke fordi, det bliver kæmpe, kæmpe stort brødet. Men du kan se konsistensen på det, vi lige har lavet. Det er jo selvfølgelig helt smasket og fast. Og konsistensen på det fra i går, prøv at se, du kan næsten se luftboblerne i hernede. Hernede, du kan prøve at se, når jeg trækker her. Det er fuld af luft hernede. Så er brødet fra i går. Og drysser ganske lidt mel på bordet. Så prøv at se her, så prøver jeg at vippe den ud på bordet. Fordi så har du det her brød, og prøv at se, hvor luftigt det er. Det eneste, jeg gør nu, det er, at jeg folder det bare lige sammen. Løfter lige enderne op her. Prøv at se, hvor levende den er nu. Hvis jeg gør sådan her, så prøv at se på, hvordan den ligesom sådan falder ned. Så jeg samler bare ligesom den bunden ind under her, og så lægger jeg den tilbage i skålen. Man kan godt lige have lidt mel på fingrene, når man gør det her. Op i skålen. Og så skal den lige have lov at ligge i 2 timer og hygge sig her, for nu får den varme her fra mine hænder og kommer lidt ud i at blive arbejdet med. Så aktiverer vi det her gluten endnu mere. Så du kan godt se, det er virkelig, virkelig nem måde at bage på. Man skal selvfølgelig bare have tiden til det. Lige hæve i 2 timer. Så den her 3-5 liters gryde, den skal være varm, og ovnen har jeg sat på 250 grader. Og der sætter jeg hele gryden ind og stå, og den må godt få 20 minutter og en halv time ind i ovnen, fordi den skal være genvarm. Det er varmen fra gryden, der gør den her skorpe på brødet. Og det står bare hæver her. Nu nærmer vi os de der 2 timer her på brødet, og prøv at se, hvordan den er hævet en lille smule. Og hvis jeg gør sådan her nede i, så kan du se, at altså, den er levende, der er guf i. Der er masser af luft. Så vi venter bare på, at den er varm, og den får lige det sidste kvarter. Så vender vi den ud i.
og så sætte den på noget, der kan tåle varme. Fordi 250 grader varm gryde på spækbrættet her, det vil altså give grimme mærker. Nå, men prøv at se. Så prøver vi som sagt at undgå alt for meget. Der skal ingen fedtstof i gryden. Der skal ikke noget i, fordi så brænder den bare fast. Vi havde jo ekstra mel i bunden af skålen her. Det kan jeg se, det faktisk dejen har faktisk allerede absorberet det. Men jeg prøver at få den til at slippe hernede i enden. Sådan her. Så lidt håndtering som muligt. Og så prøv at se hernede i bunden af gryden her. Vi vil gerne have den ind og ligge sådan nogenlunde midt på. Og så kan det godt være, at den ikke når helt ud til siden, men jeg håber, at det bliver et pænt brød, det her. Låg på med det samme. Lige om lidt er der varmt brød. Og hvad skal vi have til? Pølse, marmelade, smør? Jeg ser lige, hvad vi kan finde. Nu har den bagt i et kvarter ekstra ud over den halve time med låg. Så har den bagt et kvarter uden. Og prøv lige at se. Og prøv her. Det har i hvert fald sluppet her. Men det er vigtigt nu, når man tager brødet ud af ovnen, at man ikke lader det stå i gryden hernede, fordi... Jeg lukker lige ovnen over. Fordi hvis man lader det stå hernede i, så vil det, den der fine, bløde eller sprøde skorpe, vi har lavet i bunden her, den vil blive helt blød. Så det er vigtigt, at man får den ud. Men prøv at se, når man kigger ned på den. Alt det mel, kan du huske, vi lagde mel i bunden af skålen, efter vi havde taget dejen ud, vendte den mel på bordet, havde lidt mel i bunden af skålen og lagde den tilbage. Da vi så vendte brødet ud, så alt det mel, der lå i bunden, det ligger jo nu på toppen af brødet. Det er det, der giver det der flotte, sådan bæreagtige udtryk og sådan noget. Det er lidt rustikt. Der er lidt flænser i, fordi vi havde dejskrammer nede i, og så det der mel, vi havde i bunden, det er nu blevet på toppen. Så prøv at se, hvor flot det er her. Så hvis du har et spækbræt her, prøv at se. Tag lige ud her. Det er jo meget rustikt. Man skal tænke på, at det. Prøv at se, nu går jeg lige ned med mikrofonen, jeg har her. Prøv at høre. Det er den der hule lyd, man gerne vil have på brød. Jeg kunne godt lade det stå med bunden i vejret her, for så er der så lidt som muligt, der rører ved spækbrættet. Man kan også bare lægge det op på en lille rist. Nu har jeg sådan en varmebriks her, og man skal passe på, for det er jo 250 grader lige nu. Ikke? Prøv at høre. Man kan næsten høre den der knitrende skorpe her på, ikke? Altså det er super, nu trykker hul i den her, det er super sprødt og helt karamelliseret udenpå. Og det er altså den der teknik med, at gryden holder på fugten i grydet, i baningen under låg, og så tager man den af, og så giver man den her ekstra sprøde skorpe. Men det her meget, meget, meget sprøde brød her, det har en skorpe, som du ikke kan få, hvis du bærer det uden gryden. Du kan ikke få det lige så sprødt, hvis du bærer det uden. Kører vi lidt bornholmsk lokal spejedreng ind her. Lidt marmelade, lidt honning og blød smør selvfølgelig. Og så kommer vores virkelig. Det er jo stadig varmt. Jeg burde måske lige vente lidt med at skære, men prøv lige at høre en skorpe her. Det her. Det er altså frisk brød. Så kunne man jo godt lige køre lidt smør på her. Altså den her varme, varme skorpe og det bløde smør og den her virkelig varme krumme i midten her. Jeg tror snart ikke, vi kan spise med i dag, Columbus. Grydebrød. Helt enkelt. Det tager bare lidt lang tid.